virkeligheden er der ikke noget galt med morgener, selvom de ligger lidt tidligt på dagen. I vores familie har vi aftalt at stå rigtig tidligt op hver morgen og hygge os. Det er fars idé. Morgenkrum. Stine, jeg skal på toilettet nu. Far siger altid, at det er vigtigt at få en god start på dagen. Hvis du ikke åbner den dør, nu sprænger jeg den. Det tager længere tid, når du står og råber og skriger. Min storesøster bruger halvdelen af sin tid på at smøre underlige ting i hovedet. Og den anden halvdel til at tude over ulykkelig kærlighed. Hun er i en vanskelig alder. Jeg flytter i eftermiddag. Hvis du ikke snart lærer at respektere min personlige integritet. Du skal barberes nu. Jeg skal i skole. Det skulle du have tænkt på noget før. Far er sløjtlærer og gør det selv, mand. Han får hele tiden idéer til nye store projekter. Hvis han fik lavet det hele, ville vi bo i en kopi af Stines dukkehus. Jamen, er det ikke Stine? Hvor har du dog forandret dig, siden du gik på toilettet for 2 timer siden? Hvem har inviteret dig herind? Du er Stine. Det her lille bord. Ikke noget med at skille det ad, vel? Nej. Jeg har aldrig helt forstået det med Stine og kærlighed. Hun har jagtet en, der hedder Per, i flere måneder, og har ingenting spist, der bare sov. Og nu har hun fået fat i ham, men spiser ikke noget, fordi hun er bange for at blive så tyk, at han ikke vil have hende. Jeg synes, hun blander tingene sammen. Min lillebror hedder Grunk. Han har sin egen måde at hygge sig på. Desværre sviner den en del. Morgen, Krumme. Godmorgen, mor. Mor synes også, at det er vigtigt at hygge sig om morgenen. Hun arbejder i en børnehave og læser til eksamen for at blive dygtigere. Vi skal alle sammen være stille, når hun læser om vanskelige børn. Grunk vil også gerne være et vanskeligt barn, men det opdager mor bare ikke. Måske skulle man skrive en bog om Grunk og lægge den i hendes taske. Far og mor elsker hinanden, men far siger, at kærligheden har det med at flytte sig ned i maven med alderen. Højre eller venstre? Ja tak, 2 stykker sukker. Sikke en masse kærlighed. Nu går jeg den vej udenom dig. Hm? Ja. Hvad er det? Det er fløde skum fra min Irish coffee. Irish? Så meget kærlighed skulle han tage sig en løbetur om morgenen. Neden under os bor Froken. Hun synes, de larmer en del og bruger meget tid på at banke i loftet med sin kost.